I Holbæk Kommune har vi gode kort på hånden, og de skal spilles rigtigt. Sæt dit kryds ved liste O, så sikrer du en stærk hånd. Frem mod nye tider. Liste O den 19. november. Det er John Harpøth. Jeg er borgmesterkandidat for Dansk Folkeparti i Holbæk Kommune. I de år, jeg har beskæftiget mig med politik, er der 3 ord, der har kendetegnet min personlighed. Ærlighed, åbenhed og dialog. Hvis det har tiltrukket din opmærksomhed, så kan jeg anbefale dig at tage en vandfolder eller gå ind på vores hjemmeside. Her finder du alle relevante oplysninger om mig selv og alle de andre kandidater, der stiller op til byrådsvalget i Holbæk Kommune. Derfor håber jeg, at du vil være med til at sikre, at Dansk Folkeparti holder kommunen på rette kurs og sætter nye mål. Så tager vi gerne ansvaret. Derfor sæt kryds ved liste O den 19. november. Jeg hedder Inge Langset og bor i Sørninge syd for Mørkøv. Jeg vil fokusere på kommunens ældre borgere samt fysisk og psykisk syge, som alle har fortjent en god og tryg hverdag med al den hjælp og omsorg, der er nødvendig. Jeg vil arbejde for, at syge medborgere får den rette genoptræning efter hospitalsindlæggelse, og at de får den til tiden. Det sidste er meget vigtigt. Borgere længst muligt i eget hjem giver god livskvalitet. Jeg vil sætte fokus på landdistrikterne, så det igen bliver attraktivt at bosætte sig uden for byerne i kommunen. Derfor sæt kryds ved liste O den 19. november. Tak. Hej, mit navn er Per Jørgensen, og jeg stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget 2013. Jeg vil gerne arbejde på en sund økonomi. Jeg vil være med til at starte en positiv cirkel, der kan løfte økonomien. Det gør vi bedst ved at tiltrække nye arbejdspladser til kommunen, så borgerne kan komme i arbejde, og nye borgere kan byde og bo i kommunen. Om trafikken vil jeg gerne være med til at løse de trafikale udfordringer med ensretning af Algade, samt ændring af parkeringsforhold til sildebensparkering og parkeringshuse. Så derfor sæt dit kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede. I Holbæk Kommune har vi gode kort på hånden, og de skal spilles rigtigt. Sæt dit kryds ved liste O, så sikrer du en stærk hånd. Frem mod nye tider. Liste O den 19. november. Hej, mit navn er Per Bøgh Trap, og jeg stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget i 2013. Som jeres byrådsmedlem vil min indsats fortrinsvis blive på ældreområdet. Holbæk Kommunes ældrepolitik, et ældreliv med udgangspunkt i ressourcer og behov, som blev vedtaget af byrådet i starten af 2011, er et godt sted at starte, synes jeg. Jeg vil arbejde for, at den planlagte opdatering af dette dokument vil tilgodese nuværende og kommende pensionister. Derudover vil jeg arbejde for, at klub- og foreningslivet kan fastholde en plads i kommunen. Så derfor, sæt dit kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede. Goddag, jeg hedder Lene Larsen, og jeg vil gerne være din stemme i byrådet. Jeg vil ligesom de andre DF-kandidater arbejde på, at vi får gennemført DF's lokale mærkesager. En stemme på mig vil også være en stemme på lektiecaféer på alle kommunens skoler, da jeg synes, at de børn, der har behov for lektiehjælp, skal have et kvalificeret tilbud. En stemme på mig vil også være flere borgere i arbejde, i det jeg vil flytte penge fra kontanthjælpsområdet over til personalelisten som deltidsjobs og lærepladser. Derfor sæt dit kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede. Jeg hedder Niels Jensen og bor i Gislingen og stiller op for Dansk Folkeparti. En af de vigtigste grunde til, at kommunerne skal spare, er socialt bedrageri. Det går ud over en masse gode ting, især ældreplejen, og skal bekæmpes hårdt. Modersmålundervisningen skal afskaffes, da det er op til forældrene, ikke noget kommunen skal betale for. Men videre har vi ikke råd til en multi-arena i øjeblikket, da der så vil ske store skattestigninger senere. Vi kan jo ikke blive ved med at låne. Husk at sætte kryds ved liste O den 19. november. Tak. I Holbæk Kommune har vi gode kort på hånden, og de skal spilles rigtigt. Sæt dit kryds ved liste O,
så sikrer du en stærk hånd. Frem mod nye tider. Liste O den 19. november. Hej, mit navn er Finn Nielsen. Jeg stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunevalget i 2013. Jeg er medlem af byrådet og sidder i økonomiudvalget. Ingen skatteforhøjelser. Økonomien er vigtig for, at kommunen kan opfylde den service til borgerne, som vi ønsker. Det er vigtigt at fastholde skatteudskrivningen på det nuværende niveau. Skatteforhøjelser går ud over de laveste indkomstgrupper. Ingen skolenedlæggelser. Skolerne er et omdrejningspunkt, og hvis skolerne nedlægges, dør landsbyerne og husene bliver usælgelige. Og derfor sæt kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede. Hej, mit navn er Jytte Jacobsen. Jeg stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget 2013. Mere personale til service og pleje til de ældre på plejehjem og i hjemplejen. Bedre kommunikation mellem sygeplejen og hjemplejen i forbindelse med hjemsendelsen fra sygehuset til hjemmet. Så derfor sæt dit kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede. Hej, mit navn er Peter Hansen, og jeg stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget 2013. Jeg vil arbejde for en styrkelse af kulturlivet i Holbæk Kommune med et stort udbud af musik, teater og sport, og tilbud, som vil tiltrække og fastholde gode skatteborgere, unge som gamle. Holbæk som kulturby vil især virke som en magnet på tilflyttere. For at mindske udvandring af unge, skal der være studie- og ungevenlige boliger og bedre uddannelsesmuligheder. Så derfor, sæt dit kryds ved liste O den 19. november. Tak fordi du lyttede.